Jeg sidder med Kasia på en strand i Thailand, og vi taler om, hvad er det nyår skal bringe i form af dit arbejde, og måske forandring i det arbejde, og hvad du gerne vil give til folk. Ja, det er et stort spørgsmål. Men jeg har arbejdet rigtig meget med healingsmassage helt tilbage i tid. Så har jeg arbejdet meget med indre barn, healing af det indre barn. Jeg har gået tilbage i tid, har rettet op på nogle ting, chok-traume. Og så de sidste 7 år har jeg arbejdet meget med loven om tiltrækning fra Bob Proctors meget fantastiske teorier. Jeg har været med på mange kurser. Og så har jeg alligevel kunne mærke, at det er jo ikke bare lige sådan, at man kan tænke sig til det, man gerne vil. Jeg har sådan følt, at jeg skal samle alt det, jeg kan, sådan så at det her paradigme, den her underbevidsthed, der styrer os hele tiden, at den skal vi ligesom tage os lidt af. Vi kan ikke kun erstatte det med gode ting. Men jeg har følt, at det er super, super godt i forhold til kun at lave terapi eller kun at lave coaching. Det er ligesom, når vi kombinerer det, at vi både tør at gå dybt og rumme vores smerte, uden vi skal drukne i den. Og også tør overhovedet spørge os selv, hvad vil jeg gerne, hvis jeg nu ikke længere har noget selvkritik eller manglende selvtillid, manglende selvværd. Hvad vil jeg så gerne? Fordi det er ikke altid, man når til det sted i almindelig terapi. Så jeg har været meget lykkelig for at lære om loven om tiltrækning. Og for at komme ind til essensen, og det er det, jeg gerne vil nu, kan jeg mærke. Så handler det jo ikke kun om, at vi gerne vil have 1 milliard, eller vi gerne vil have en ny bil, et nyt hus, eller andet. Så handler det om den tilstand, vi i og for sig går længes efter alle sammen. Hvor vi bare har det okay med os selv, og hvor vi føler, at vi har meget at give, og vi er værdsat i hver vores cirkel. Og ud fra det, tror jeg, at vi kan få alle de jobs, vi gerne vil have, eller tiltrække kunder, eller den perfekte soulmate-kæreste, når vi hviler i os selv. Så jeg vil gerne kombinere det endnu mere på sådan fra hjertet. Fordi nogle gange er det meget maskulint, det der bliver undervist i, og jeg tror virkelig, vi skal have det feminine med. Vi skal have essensen med, vi skal have væren med. Så jeg kan være tilfreds med, hvor jeg er nu, og samtidig kan jeg godt tillade mig at tænke på, hvad jeg gerne vil. Og hvis noget er utilfreds, så se det som en kald også fra universet. Ja, der er noget, jeg er utilfreds med, fordi der er noget mere, jeg gerne vil.